når man snakker om efterladte gårde, husmandssteder, hvad man vil, rundt omkring i Danmark, hernede er der Lolland. Så står der en Volvo P1800 og noget MG og en Ford Escort herover. Og inde i den lade står der en Jaguar XJ og en anden englænder. Så er der motorblokke, der er gemt, kan jeg se. Det er jo helt vanvittigt. Der har ikke været nogen her i årevis. Så hold da kæft. Og så efterlader man bare. Ja, synd og skam. Ja. Yeah.